Vi vil gerne fortælle dig lidt om, hvordan vi adskiller os fra andre i branchen, og hvilken betydning det har for dig, når du sælger din bolig gennem os. En del sætter pris på, at vi hverken er ejet af en bank eller et realkreditinstitut, men at vi derimod primært er ejet af en almennyttig fond. Vi har et ønske om at give noget tilbage til de lokalsamfund, som vi er en del af. Gennem overskuddet i mæglervirksomheden støtter Poul Erik Bech Fonden foreninger, hvor frivillige ildsjæle gør en forskel for udsatte børn. Mange vælger os, fordi vi er den største og eneste landsdækkende mæglervirksomhed i Danmark. Det betyder nemlig, at vi er i kontakt med flest mulige potentielle købere. Den rigtige køber til din bolig skal ofte findes uden for lokalområdet. Og derfor er det afgørende, at vi kombinerer lokal ekspertise med et landsdækkende netværk af butikker, der arbejder sammen på tværs af hele landet. EDC sælger mere end hver femte bolig i Danmark. Og det skyldes blandt andet vores store køberkartotek, og at vi har den mest besøgte boligside, nærmere bestemt EDC.dk. Vi tilbyder åbent hus med tilmelding, da erfaringen viser, at det er vejen til flest mulige fremvisninger med seriøse købere. Det øger sandsynligheden for et salg til den højest mulige pris, og samtidig er det en måde at sikre dig imod unødvendigt besvær. Hos os ringer potentielle købere sjældent forgæves. Vi er nemlig ved telefonen alle ugens 7 dage fra kl. 8 til 22. Er du i tvivl, om du skal sælge din nuværende bolig, før du finder den næste? Vi kan skræddersy en løsning helt efter din situation og hjælpe dig med at finde din nye bolig, uanset hvor i landet du drømmer om at bo. Alt i alt er det nogle af de ting, der gør os til en anderledes ejendomsmægler.